Howard Jones. Tak fordi jeg måtte komme op og sige lidt om bisættelse og konstruktive tanker om et fælles mausoleum. Jeg vil gerne begynde med at sige lidt om bisættelse, fordi det er jo det, jeg synes, der også er en af de helt fantastiske ting ved det værk, Martinus har givet os, intellektualiseret kristendom eller det tredje testamente. Det er, at han netop forklarer de ting, som Jesus talte om. Altså Jesus sagde, at man skal elske Gud over alle ting og sin næste som sig selv. Og Martinus, han udvider jo næste begrebet til også at sige, det er jo ikke bare vores medmennesker. Det er jo i virkeligheden alt. Alt er en del af Gud, og alt er levende. Og det gælder jo så også de væsener, som vores organisme er bygget op af. Martinus har et begreb, han kalder livsenhedsprincippet, altså hvordan er vi faktisk også som enkelte individer, er en guddom inden for vores begrænsede område. Vores organer og vores celler og så videre, det er jo levende væsener, som oplever livet dagsbevidst realistisk, som kan føle smerte og ubehag, og som kan føle glæde og velvære. Men i den her udvikling fra dyr til menneske, der kommer vi jo også fra at praktisere det dræbende princip i renkultur som dyr, så kommer vi over et stadie, hvor vi, Martinus kalder det djævlebevidstheden, hvor mørket florerer, men det gør jo så også, at vi får vores næste kærlighedsevne udviklet, fordi vi får det tilbage, hvis han er ud. Jesus sagde, at det er et menneske sår, skal det høste, hver den, der ombringer, hvis hver skal selv omkomme, hvis hver. Martinus han sagde, ingen kan lide uret, og ingen kan gøre uret. Det var altså at sige, at på et tidspunkt, så begynder man at indse, at kærligheden er den eneste vej ud af mørket, det er overskriften for det andet kapitel i bisættelse. Og så skriver Martinus i det fjerde kapitel i indledningen, jordmenneskeheden har ikke forstået, at næstekærligheden ikke blot er kærligheden til medmenneskerne, men er kærligheden til alt levende. Og vi kan også se nu, hvordan en hel del mennesker har den humane evne, begynder den at blive udviklet. Vi kan se alt det, der sker nu med vegetarisme, og vi kan se den her evne til, hvad kan man nænde og gøre. Det vi ikke kan nænde og gøre længere, det er fordi vi selv har oplevet det. Vi har haft den erfaring i tidligere liv, at vi er blevet udsat for det, vi selv har sendt ud. Det kom tilbage. Men et andet aspekt er det, end det vi putter i munden, og det vi siger til vores næste, det dræbende princip, altså overtrædelsen af det femte bud, du må ikke dræbe, det er jo også vores ord, det er vores tanker, men det er jo også vores mikrokosmos. Og det er det, som Martinus han skriver meget om i bisættelse. I bøgerne Den Ideelle Føde og bisættelse, som Martinus skrev efter, han havde skrevet bind 1 til sit hovedværk Livets Bog, der udvider han jo næste begrebet til også at omfatte vores mikrokosmos. Og det er jo også noget, som flere og flere mennesker bliver opmærksomme på i dag, at det er ikke ligegyldigt, hvad vi spiser, det er ikke ligegyldigt, hvad vi tænker, men det er så heller ikke ligegyldigt, hvordan vi behandler vores fysiske organisme. Martinus siger jo, at døden er en illusion. Det er i virkeligheden en overgang fra en fysisk tilværelse til en åndelig tilværelse. Men vores fysiske krop, den er også levende stadigvæk, selvom makrojeget har forladt kroppen, så er den jo befolket med mikroindivider, som oplever livet. Så hvis man vælger at lade sin organisme brænde eller kremere, jamen så siger Martinus faktisk, så svarer det til den oplevelse, vi ville have, hvis jordkloden, som jo er vores makrovæsen, hvis den brød i brand, så ville vi miste vores fysiske tilværelse og på en meget ubehagelig måde forsvinde fra det fysiske plan. Så bisættelse er også en vejledning i, hvordan vi som mennesker kan praktisere en mere alkærlig forhold til vores fysiske krop. Så det handler altså om, at man ikke bliver kremeret først og fremmest. Og det leder så hen til det andet, jeg skulle tale om, og det er jo faktisk en mand oppe i Aalborg, der hedder Bjarne Rasmussen, som jo er en fantastisk person, meget ydmyg, meget humoristisk menneske, som har holdt et fremragende indlæg på Kravsberggård, hvor han virkelig har sat sig ind i de her ting.
Han har været i kontakt med etisk råd, han har været i kontakt med kirkeministeriet og andre instanser, fordi han interesserer sig for, jamen, hvordan kan vi efterleve de ting, Martinus beskriver her. Og han har lavet et rigtig godt stykke arbejde, og han har lavet en hjemmeside også, som hedder Discarnation, altså med C, en international hjemmeside, Discarnation Info, og den er tilgængelig på dansk, den er tilgængelig på engelsk og esperanto. Og der har han forsøgt at lave en vejledning, fordi der er jo ikke egentlig ret meget vejledning omkring de her ting. Altså instituttet har i 2011 lavet en vejledning, de kalder human begravelse, og man har tilbage i 1972 også lavet en særkosmos, men ellers så er der ikke så forfærdeligt meget materiale omkring de her ting. Martinus selv var jo eksemplet også på det her område, fordi han blev efter sin fysiske død balsameret, og han blev placeret i et mausoleum på Frederiksberg Ældre Kirkegård. Og han skriver faktisk om i bisættelse, hvordan at det er fremtidens begravelsesform. Det er altså ikke jordfæstelse, for det er jo også en forrøndelsesproces, det at der foregår. For at det kan ske så næstekærligt som muligt, så skal kroppen gradvist nedbrydes, mineraliseres, og på den måde, så er der ikke længere dagsbevidst liv, så er der kun mineralmaterie tilbage i kroppen. Men jeg kunne godt tænke mig lige at dele et stykke med jer her fra kapitel 173 i bisættelse. Og der står så følgende. Den fuldkomne naturlige bisættelse vil få vanskeligt ved at blive praktiseret på grund af verdens forvirrede begreber om samfundsøkonomi. I henhold til verdens endnu ufuldkomne og forvirrede begreber om økonomi og samfundsadministration, vil den fuldkomne naturlige bisættelse, der vil komme til at gøre sig gældende i det kommende internationale verdensrige, parentes, livsbog, det fjerde kapitel, parentes, slut, hvilken bisættelse vi senere skal komme tilbage til, for vanskeligt ved at blive praktiseret af det store flertal for tiden. Rent privat vil kun de mest velstillede i samfundet kunne praktisere den kommende begravelsesform. Naturligvis vil man kunne overvinde vanskelighederne ved en sammenslutning. Og venner af den nye verdensimpuls og det hermed forbundne åndsvidenskabelige arbejde vil naturligvis tage sagen op. Men foreløbig vil kun den almindelige begravelsesform stå de fleste mennesker åben. Det vil derfor ikke være uden betydning, hvis man kan revidere den lidt. Og det her med en sammenslutning, det er jo noget, man kender fra også fra andre steder. I det særnummer i Kosmos fra 72, der har tidligere rådsmedlem Ove Voldby, han har et foto fra et mausoleum i New Orleans i Louisiana. Så der er jo eksempler på sådan nogle mausoleer rundt omkring i verden. Så det, der så også er en af de ting, som Bjarne arbejder med, det er at se, er der interesse for det her blandt sagens venner nu, for at lave sådan et fælles projekt. Og han har faktisk også lavet et udkast til vedtægter for sådan et fælles mausoleum. Så det var en tanke, der her ved at give videre. Så siger jeg tak.